Hej, det her det er Fagodo. Vi har Teilborg. Også Yay. kaldet Simon. Sig hej. Hej. Det er Så fantastisk. har vi Byggemand FS, også kaldet Freddy. Sig hej. Det var ikke et hej. Hej. Og så har vi mig, Cristiano, også kaldet P. Hej. Simon, hej. hvad var det vi spillede igen? I dag Vi spiller Barbarians Village, One in the Quiver. Fantastisk. på en server, der hedder Flex. EP'en vil være i description. Hvad er Hallo, det her det går ud på... Undskyld, det larmer lidt i min baggrund. Det her spil... Det her spil går ud på at dræbe sine venner. Ikke altid, Simon. Det går ud på at dræbe folk, men ikke altid sine venner. Hvorfor Nej, skal men hallo, du altid være vi tre, vi kunne holde sammen. Why you gotta be so mean, Simon? Jeg har allerede dræbt Freddy 2 gange, eller 1 gang. Die, bitch. Die. Ah, shit. Gotcha. Oh shit, jeg er allerede Gotcha. spawnet. I can see you, Bonnie. Jeg bliver skudt. Simon, gå væk med dig. Nej, dammit. Det var altså dårligt, Simon. Monster Kill. Dammit. Seriøst, jeg bliver hele tiden dræbt. Oh shit. On a stick. Ah, come on. Freddy, don't, mate. Fuck, No. cheater P, man. Jeg cheater ikke. Lille bøse. Over. Ej, Så det er ikke lige komme. 8 damer. 8 damer. 8 damer. Ej, de mister Damn. fandme ikke det der. det gik så godt for mig i starten, og så lige pludselig. LOL, OP! din Hvad? Din Hvad? cheater. Din cheater. Nej, jeg var pro. Nej, du er en cheater. Jeg er kommet på en fjerdeplads. Det er jeg godt tilfreds med. Jeg kom, top jeg 5, kom top på 5. en eller anden plads. Jeg så ikke lige, hvilken plads jeg kom på. Freddy, du var rent først mit first kill. Og det var også first blood, så det var jo fantastisk. Jamen det var fordi, jeg troede, det var sådan et spil, hvor man var venner. Jamen, det Nej, tror jeg også. Det er sådan et andet lidt, hvor der kommer et skelet. Det er nemlig det samme map. Og så når han dræber nogen, bliver de også til skeletter og skal dræbe de andre. Så det er ligesom sådan et tick. Snake Zombies. Same beat. Det er bare skeleton tag. Hvad er Snake Jungle Pet? Fantastisk. Keep calm. Tror jeg. Snake. Nå, det er det der, hvor vi får sådan en hale af får. Og så skal vi... Hvad er det, vi skal? Jeg har et får. Jeg rider på et får. Fantastisk. Hvad er det, vi skal? det er sådan den vej I kigger. Den vej I drejer i, så er det ligesom Snake, men man skal dræbe de andre. Og så bliver jeres hale længere og længere. Hvordan dræber man andre? Ved at køre ind foran dem. Okay. For det er lidt ligesom det der fra... Shit. Nej, men hvordan virker det så? Jeg kørte ind foran en, men der skete ikke noget. Nej, men hvis han når at dreje, så sker der ikke noget. Nej. Ja, Jeg blev dræbt. altså er det fordi de skal køre ind i dig, eller du skal køre ind i dem? De skal køre ind i dig. Hvis du kører ind i dem, dør du. Der var en mand, der kørte ind i mig, og jeg døde af det. Men Nej, det er man også... skal ikke køre ind i andre folk, Simon. Man skal køre ind foran andre folk. Ja, kør ind foran dem. Oh shit. Kæft ham der, han har en lang sort hale. Det er derfor, Det det er derfor jeg elsker at mixe arcade. Okay, fordi der er mange forskellige. Jeg kan huske, at i starten var jeg så træt af, for jeg troede, man skulle bruge de sædvanlige Minecraft-knapper for at dreje rundt. Jamen selvfølgelig. LOL, der står, at det her... Det er... Drenge, rød. Hurtigt, rød. Rød. Shit. Rødt for. Shit. Nej, vi tager grøn for. Grøn for. Sådan der. Kyd. Jeg er inde på grøn. Ja, jeg ligger. Der var så mange, det er fordi alle de gode, de vil altid join rød, fordi at, du ved, hårdt. Pro. Rød. Alliance stinker. Ja. Svær. Blå. Hallo, grøn det er bare grøn. Ja, grøn det er bare grøn. Sådan og en så grøn. gul det er bare neutral. Der er ingen, der gider gul. Jeg tror, at det ikke det der... Jo, Sheep Quest, hvor vi skal stjæle andres får. Yes! Det har jeg aldrig prøvet. Freddy, Så- det er så sjovt. Så skal vi tage vores et eller andet
dem stag i hånden, og så smider vi dem om på vores hoved, så skal vi løbe dem ind i vores eget område. Altså det er sådan, jeg tror grøn de har bare nogle planter. Blå de har is over det hele. Og rød de har 5 soul sands, det de har et minus. Så, men det er kun de pro, der spiller rød, de vinder altid, tror jeg. Nej, det plejer faktisk altid at være blå, der vinder. Ja, det er fordi jeg har alt det der OP is. Nå, men Freddy, det går ud på, at du skal... der spawner nogle får i midten, ikke? Du skal løbe ind i midten, så skal du tage de får, så skal du løbe hjem med dem. Så er de inde i sådan en lille fold. Og så skal du stjæle andres får, og Ja. de kan også stjæle vores. Så vi skal også beskytte Et vores. får, 1 point. Så vi skal huske at charge ind mod midten, Freddy. Vi skal huske at få vores får. Aha, aha. Vi er sammen med Kyle, Whittaker, så det er jo fantastisk. Skal man så sætte dem på en sadel, og så køre dem hjem? Ja. Nej, du skal bare bruge din sadel på dem, og så løbe dem hjem. Højklik med din sadel. Jeg har 3 får, shit. Jeg løber. Skynd dig ind, bro. Jeg må ikke blive slået. Jeg fik dem, sådan der. Tak! Sorry, Simon! Så skal du fandme også gøre noget! De stjæler vores får, for fuck's sake. You don't say so. Han har lige stjålet 2 af vores får, ham der. Jeg fik ham. Godt, Simon. Bare tag forne, jeg nakker ham. Bare tag forne. Nej, men forne, de går automatisk ind. Jeg camper midten. Tror jeg. Det er nok en dårlig idé. Ja, der kommer en rød nu. Ja, that's right. Jeg er defender. Det er godt. Okay, I to, der er Jeg kommer Kyle. hjem. Det er fandme. Hjælp. Jeg mistede for. Jeg tager det. Jeg løber hjem. Løb, Simon. Dræb ham der den gule. Ja, jeg er død. Dræb den gule. Hurtigt. Hvor mange? Ja, vi fører. Det er fint. Vi har 4. Skal jeg prøve at nakke nogle af gule, nogle af rød? Nej, Nej, jeg blev dræbt. Dammit. Freddy, beskyt. Next sheep kommer om 7 sekunder. 6, 5. Der er bare alt for mange gule ind i midten. Jeg kan ikke... Freddy. Lige der. Hvis du får brug for hjælp, sig til. Jeg har et for. Jeg løber. Nu ved. Der er en blå, der kommer. Boom. Dræb ham. Sådan er jeg dræbt ham. Super. Er der ikke en, der vil defende med mig? Simon, kan du ikke defende med mig? Jeg finder med dig. Jeg har den her side, du tager den der åbning. Hvad så, hvis de kommer fra blå side? Der er 2 røde og 2 gule inde i midten, og der er et får. En er en ninja det. Hurtigt. Jeg er ninja, det Freddy. Bliv her. Skynd jer. Freddy, jeg står defender. Jeg har det. Nej, jeg har det ikke mere. Pis. Vi fører stadigvæk. så fint. Jeg har det. Næste får. Jeg har det. Yes. Godt det der. Der kommer 2 gule. Simon, vi skal defende nu. Hvordan tager man et får? Klik på den med din sadel. Nej, jeg blev dræbt. Dammit. Nu får dit får. Dræb den. Jeg er i gang med at dræbe dem, men der er fandme også en rød. Han flygter. Der er en rød, der Jeg tager rød. Ja, jeg er live igen. Endnu en rød. Sut rød. Lille møgdyr er en rød og værst. Sådan der, han er død. Kom så for. Jeg prøver ninja et får ind i midten. Der kommer endnu en. Rød. Gul. Ninja rød. Oh shit. Hjemmebase mister. Ja, vi... Freddy, tag en rød. Der kommer en rød hen mod dig. Simon, godt det der. Jeg skræmte ham væk. For satan, det her, det er Fuck, sådan... de stjæler vores får. Jeg kommer med et nyt får her. Nej, men løb hen til ham der stjæler vores 2 får. Han stjæler lige 2 af vores får. Ja, 2. Hele 2. Men vi har stadig fucking mange. Jeg har gul for. Jeg løber med et gul for. Løb bare ned. Nej, jeg mistede det. Hallo, jeg kom med et får lige før. Freddy, vi bliver her. Jeg dør næsten. Shit, jeg løb ind i en kaktus med et for. Hvad sker der med vores sidste? Simon. Shit. De er ikke bag dig. Yeah, fik det. Fuck yeah. Jeg dør nu, jeg er død. Rød, de vinder lige nu. Beskyt. Ja, jeg prøver, men jeg har kun... Jeg er død. Nej, nu mister vi alle vores får. Nej, vi kræfter med tilbage. Jeg dræber fåret. Så hvis ham der Kyle der, det er ikke fordi han hjælper sådan super meget. Holy shit. Okay, vi fører. Jo, det gør han faktisk. Ja, han stod bare stille. Skrid, der kom frit. Hej Frederik. For helvede. Hvor er du henne? Nå. Var de mute lige dig selv, hvis der sker en anden? Simon, vi skal tage et rødt. Rød, de fører lige nu. Shit. Jeg løber over en ninja. Eller jeg prøver, hedder det. Freddy, du skal være klar til at hjælpe her, for de kommer nu bare ned. Shit. Ja, de er her bare ned. Jeg er død. Nej. Vi har stadig vores 6. Jeg er død, dreng. Ja. Ja, men problemet er bare lige, at rød, de fører.
Gør de? Ja, Jamen, vi har 7. et for. Jeg stjæler et får, okay? Ja, skynd os, Freddy. De er lidt for gul. De har kun et for. Ja, jeg stiller for gul, de er helt vildt dårlige. Tag dem, tag dem. Så fører vi dem, eller så er Vi vi bliver her. Nej, blå de Shit, de har mange! Jeg går over og tager dem her i midten her. Nej, men der er ikke nogen hjemme. Ja, Simon, så bliv hjemme for satan. Jeg Jamen, kommer med 2 sidste for, kommer med 2 for. Boom! Godt det der. Nu fører vi. Skrid med dig, pomfrit. Skrid med dig, pomfrit. Hun tog ikke noget som helst. Godt klar. Fuck det her, det går godt for os. Jeg tror vi vinder. Jeg er helt glemt. Der Der Fire kommer et rød sekunder. ind i midten. Nej, det er gult, der tager den. To. Så lige meget, vi har vundet. 1. Vi har vundet, vi har vundet. Yeah! Holy shit, man. GG. Vi er så de. Jamen, skal vi så sige, at det er en video? Ja, Ja. det. Tak for denne gang, og tak fordi I så med. Yes. Ses næste gang. På for Golo. Vi ses!